Hej alle sammen, og velkommen til endnu en vlog her på min kanal. Hvis I kan huske den der video, hvor jeg var på havnerundfart, så sagde jeg jo i baggrunden, at jeg havde været til et sommerarrangement på vores gartneri sidste år. Det skal vi faktisk igen i år, og det er faktisk i dag, vi skal det. Vi tager afsted lige om lidt, og der kommer både til at være havespil og grillmad. Så det håber jeg, I synes bliver fedt. Jeg glæder mig i hvert fald helt vildt meget. Nu har vi prøvet det hele, eller i hvert fald så meget, som vi havde overskud til den her dag. Jeg håber, det har været interessant at følge mig på den her tur. Så ses vi i næste video, og husk at like og subscribe, så får I notifikationer, som I ser, hvis I trykker på klokken. Så ses vi bare. Hej alle sammen!